alle sammen og velkommen. Ej, okay. Hej alle sammen og velkommen til den her. Jeg kiggede ind i skærmen. Hej alle sammen og velkommen til den her video på Our Crazy World. For et stykke tid siden så lagde Lise makeup på mig, hvor jeg kom til at ligne den lækreste dulle i verden. Min ånd. Den her gang der skal jeg prøve at lægge makeup på Lise. Yeah, det bliver en katastrofe. Det er nok bedst, at du forklarer, hvad vi gør, medmindre du vil lige Lady Gaga. Tag den omkring mit hoved. Hvordan gør jeg det? Du trækker den over mit hoved. Nå! Ja, hvad er det? En svamp. Har du tørt røv i den her? Du skal ikke spille mit brunkræm, eller jeg. Ej, se, det ligner en lille orm. Åh, nasty, det ligner virkelig, at komme sådan lort ud. Du pær, du pær, du pær, du pær, du pær og du pær. Du var alt for mange steder til de andre der. Ja. Lige så stille. Hallo, ikke så hårdt. Ej, seriøst bange. Ikke for hårdt! Prøv lige at mærke, den var blød. Åh, blød den. Hej, Lille! Oh my god, skat. Du skal have noget nyt på, der er ikke noget på med. Hvor er jeg for fanden? Jesus! Hvor dum kan man lige være? Det er også fordi, jeg lægger makeup på hver dag, ikke? Ser jeg godt ud? Hvorfor har du lige mig nede? Det er en læbestift. Nå, er det ikke sådan en, man renser ører med? Hold nu op, skat. Det er en vatpind. Nej, det skal jo kunne ses. Ja, det kan man sagtens se. Jeg ønsker ikke herunder, det kan man også, men medmindre du ikke vil det, så skulle du... Det vil jeg gerne. Nå, shit. Og nu passer du æderbedongene på. Skal ikke lige en pose under øjnene? Hvad fanden laver du med dine øjne? Har du fået gigt eller sådan noget? Hvordan ser du? Er jeg lige til sådan en Victoria's Secret show? Ah, det er sådan, man bruger på hospitalet. Ja, det glæder jeg mig ikke til. Ved du, hvordan du gør? Nej. Du skal holde den sådan her, eller så ligner det du bare. Nu tager du det helt roligt, helt roligt. Ja, det er nok bedst, du gør det her, for sikkerhedsmæssige årsager. Det fik han så lige 0 point. Nej. Pas eddermænden på nu. Jeg kan fandme godt forstå, hvorfor du var bange dengang. Lad du være med at ligne en, der er bange for livet. Jeg skal da bange for dig. Du kører ind i mine øjne. Du skal være bange for mig. Jeg burde være bange for dig. Du gør det mega hurtigt. Ja, det ved jeg godt. Ja, hold kæft, mand. Hvad med undervipperne? Nå ja, undervipperne. Jeg husker dengang, jeg skulle lægge dem på dig. Hvad er der mere? Lappe. Hvordan ser ud? Hvad vil du så på? Noget læbestift. Ja. Ikke så langt op, ikke så langt op. Ha, skat. Stop! Hvad for noget? Hvad siger du til mig? Du skal ret herop. Nå, sådan der. Hej, ser jeg godt ud? Er jeg klar til show? Jeg ved ikke, hvor fanden du ligner. Altså, normalt tegner folk deres øjenbryn op. Hvordan gør vi det? Jeg ved faktisk ikke, hvordan man gør. Sådan der. Ja, smuk. Kæft, du ser lækker ud, mand. Jeg glæder mig til at se det, fordi jeg tror virkelig, at du er rigtig god til at lægge makeup. Det... Altså, jeg synes, at første gang... Det er godt skyld. Så er det godt, eller hvad? Ja, det kigger. Jeg skal ikke lige have nogle bukser på. Nå jo. Oh, nej. Okay, så er vi klar. Lad os se resultatet. Oh my god! Seriøst? Are you for real? Ja. De der øjenvipper der, de ligger jo slet ikke ordentligt. Hvad fanden er alt det her? Oh my god, min øjenbryn. Der er fejl. Undskyld! Undskyld, det er faktisk den der er pænest lagt. Yes, man! Jeg har aldrig set så skrækkeligt ud i mit liv. Kom her, skat. Ej, jeg vil ikke kysse dine læber nu. Jo, nej. Du får lov til det nu, når du har lagt det her. Virkelig. Har det godt, skat? Det var din straf for at lægge sådan noget makeup på mig. Ikke tag det af håndklædet, der er sindssygt, mand. Tøj, så er I roligt. Yes! Hvad?